Vi skal lave, vi skal taste test. Vi har skære selvfølgelig. Behøver ikke. Og så har vi vand. Behøver ikke at sige, hvad vi skal bruge til. Ja. Så har vi skyr. Noget. Noget cheese, skyr natural. Det er lige meget, hvis... Og noget galan. Galan. Og så noget. Og så der. Og skal jeg lige vise noget. Der er nok mange af jer, der kender kollektion. Er det den her? De skal flyde. Og så har vi nogle oliven, og vi har faktisk glemt en ting. No, sorry. Det er de andre oliven. Altså, vi har lavet en video før med lidt af de der ting, men der er kommet to nye ting nu, så. Ja, så. Nu starter med pålægtschokolade. Det kan jeg tror jeg, vi alle sammen kan lide. Hvad er det til 10? Det giver en 9, det har altid smagt. 9. 8. 1. Nej, bare 9. 8. 1. Galan. Det er lige meget mere. Undskyld, hvis I troede, det var jeg til jer, men det var ikke. Får I til 10? 10. I hvert fald 10. Har du noget skær? Undskyld, min mor kommer i baggrunden, og min storesøster, og så der... Ja, det er bare det der. Så har vi noget skyr. Så tog den. Det var 7. 5. 7. Så skal vi til fløde. Fløde. Og min storesøster i baggrunden. Undskyld, hvis vi ikke lige sagde noget. Hvis vi spiller det så. Det er min største tal, og hun er mega irriterende. Så har vi dem her. Det er også en bærkage. Fløden forholder på. Så grønne oliven med chili. Og det glæder mig virkelig ikke til. Det fordi jeg hader grønne, grønne oliven. Ja, det tager du. 3, 2, 1. Perfekt. 0. 10. 1. Nej. 5. Mellem. 7. Ja. Det er så sjovt. Jeg skal faktisk smage til ting, som der ikke rigtig er mad. Og det er selvfølgelig højmiddel, som næsten alle kender. Der er sådan noget langt. Jeg tror ikke, de kan se det. Altså, skal vi tage de store kugler? God idé. Så kan I se det, når vi har taget det op. Så tager jeg. 3, 2, 1. Ah! Hvorfor kan det ikke se det? Katarine. Det smager ikke noget. Jo. Det smager virkelig godt. Det smager ikke noget. 0. I smag 0, fordi det smager ikke af noget. Nå, det var alt for den video, jeg håber, I vil se med i vores andre med taste test. Ja, det bliver en lille serie, og så husk at like og subscribe til vores kanal. Ja, vi ses. Hej.